crunch. Det er kun sådan noget, det er sådan noget, Bjarne her ser på, ikke? Og så skal man sidde og kigge på de her pigmenter og se, hvad de har trykket. Yes, I'm not. Well, I'm still to go in the heat. Hun ikke vil give noget, så fortsætter I bare. Ja. Det gør man egentlig kun, hvis de kolliderer mod hinanden. Men... Så var hun blevet tvivl, hvad det er. Ja, præcis. Det er det. Jeg tager mig hjemme, jeg er med. Er du klar over, hvor mange kontobestemmer der var på vores kort, der er vi kom hjem? Ja, det er det ikke.
hold kæft, hvor var der meget kaffe og alt muligt, mand. Jeg synes bare, jeg synes, det var stort om min hovedgade. Altså, jeg tænkte på, at hun alligevel havde en time, hvor hun bare gik alene, ikke? Det er lang tid lidt at gå. Fordi hvis hun havde interesseret sig for taekwondo, så hun havde kunne gå ind og kigge lidt også og sådan noget, ikke? Men nu interesserer det hende ikke en døgn, så... Han glemte at vise den der. Hvorhen var det? Var der lige her for nylig, hvor vi var? Et andet sted, vi var nødt til, hvor systemet sagde lige hele vejen ned. Ja. Det er helt utroligt, det gør.